Kom og tag mig. Vi tager kameraet med. Jeg er seksuelt komfortabel. Ja. Sådan. Så har han. Men min... Det er så meget ikke gør det. Så meget du ved. Vi skal have noget videnskab, vi skal have action. Det er nødt til at sætte mig herovre. Frembyden der. Hvorfor behøver jeg sådan en? Filmer til det. Ja, film det for satan, det er det bedste. Vi kan filme den her. Okay, stop. Jamen, jeg ser det hele, Martin. Kom nu. Er du klar? Bare til den hatten helt ind i mig. Nej, det skal meget længere ind, jeg skider af. Kom nu, de gør lort. Gør det nu bare. Fucking du er det, mand. Hvad slik jo? Satan, var de store. Nå, okay. Det er citronen! Ej, så gjorde det ikke. Jeg gør det faktisk bedre end dig, vi er ked af.